Velkommen til Unibet TV i dag med fokus på finalen ved EM i herrehåndbold. Danmark møder jo altså Frankrig i kampen om at blive europamester. Og du har jo lige fra start i en Marco Fos snakket om, at Danmark de er favoritter til at vinde EM. Ja. Nu mangler der bare en enkelt kamp. Den sidste hurdle. Er de stadigvæk favoritter? Det vil jeg sige, det er på hjemmebane. Frankrig har spillet virkelig godt, måske bedre end forventet. Karabatic har spillet fra en helt anden planet. Utrolig stærk spiller. Det, der bliver spændende at se, det er, hvor vigtigt bliver Aubameyang. Ham havde man ikke rigtig regnet med i starten. Han er kommet ind, han har utrolig meget erfaring. Han har været en lille smule skadet op til. Fernandes det samme. Holder han niveauet? At han stadigvæk har den rutine, som man har i finalen? Og frem for alt, et meget spændende parameter bliver hans bror, Karabatic's bror, Luka Karabatic, som man egentlig føler er det svage led. Er han god nok i en eventuel finale? Det vil jeg vurdere, at han faktisk ikke er. Så derfor så håber jeg på, at Danmark de går hele vejen og tager guldet. Per, Danmark har været favoritter i stort set, eller har været i alle kampe, og større favoritter i nogen end i andre. Men hvordan er favoritværdigheden, sådan, hvis man kigger på oddsene lige nu? Ja, man kan sige, den er stadigvæk lidt skæv, til trods for, at vi står i det for os perfekte mareridtscenarie. Fordi det er de to største favoritter, som nu mødes i finalen. Og man også må vurdere, at Danmark er oddsat til at være måske lidt for store favoritter. Jeg tror, at vi har at gøre med en klaphatte-effekt her. Hvis man kigger på franskmændene, ligesom danskerne, så havde de også en nøglekamp mellemrunden mod Kroatien, som de så vandt, og så dermed sikrede sig en plads i semifinalen, inden de skulle møde svenskerne. Så taber de så til Sverige i en kamp, som jo ikke betød noget for franskmændene, hvor de kunne spare nogle profiler. Danmark sparede profiler mod Island og vandt med B-kæden. Kan man sige noget om bredden for de to hold i forhold til at sammenligne de to resultater? Ja, det synes jeg afgjort, man kan. Altså, det vigtigste parameter, det var, at Karabatic han ikke spillede Nicolas, som er en af verdens bedste spillere. Og det kan man tydeligt se på Frankrigs spil. Jeg synes heller ikke, at Narcisse har været helt op på det niveau, vi kender ham tidligere kort som en af verdens bedste spillere. Og så er der det der med omkring deres forsvar. Didi Dinara, som tidligere har været den enerådige dernede, han er jo ikke med mere. Og deres erstatning, Luka Karabatic, har man ikke haft så store forventninger til. Men sådan generelt set, så er det et stærkt hold med topprofiler på alle positioner. Så det er selvfølgelig for Humboldt Feinsmaker en fantastisk spændende kamp, og det bliver en oplevelse for livet, særligt for spillerne, med den her stemning, som der er i Herning. Os, der nøjes i godsøj med at spille lidt på kampen. Hvor kan vi finde værdispil hen, tror du? Altså, fordi også på Danmark stadigvæk relativt lavt, fordi vi er store favoritter hos mange. Bliver det en tæt kamp? Bliver det mange mål? Hvad tror du? Jamen, jeg tror faktisk, at det bliver en kamp, hvor der typisk ikke bliver scoret så mange mål. Og det er jo noget at gøre med sådan en finale, der vil folk være en lille smule mere nervøse. Måske brænde lidt flere af de store chancer. Ikke fordi jeg tror, at forsvarerne vil give os specielt meget op, men det er det her med, at der er altså væsentligt mere pres på. Og så bliver det spændende at følge Karabatic mod vores danske LeBron James. Se det her, der har vi jo to af de største verdensstjerner, som sikkert vil køre op mod hinanden. Man har set det tidligere i finaler. Så scorer den ene, så scorer den anden. Skal ligesom vise, jamen, hvem er bedst. Og det bliver altså spændende at følge. Måske man kunne spille dem mod hinanden. Per, som vi taler om, ikke sådan de voldsomme odds på dansk sejr over franskmænd, men hvor ligger der ellers lidt gode penge at hente i kampen? Jeg vil sige, uden nu at ville tale det ned, altså de fleste vil sige, okay, nu spiller vi på Danmark, og Danmark kommer til at vinde den her kamp, og vi blæser bare igennem. Hvis vi nu skal se relativt kynisk på det, så er odds på Danmark for lavt, vil jeg vurdere til, at det er attraktivt og spilbart. Og som Ian han også ganske rigtigt siger, det her det er en finale, det bliver tæt, det bliver marginaler, der afgør. Så hvis man skal ud og lede efter værdispillene, så skal man jo tage trikoloren på, og så eventuelt spille på franskmændene. Eller man skal være rigtig flabet og så sige, at den her kamp den bliver så tæt, at 60 minutter ikke er nok. Så uafgjort. Forlænge spilletiden. Det kunne være fint med sådan en håndboldfranskmand som mig, og se lidt ekstra. Ja. Så uafgjort. Ikke usandsynligt. Ej, jeg tror, det er usandsynligt i en finale. Altså, der tror jeg, der er for mange ting, der spiller ind. Spillerne vil typisk være lidt trætte. Der vil være ekstremt stor pres på tilskuerne på en afgørelse. Så ja, jeg vil stadig vurdere, at det bliver en tæt kamp, men at Danmark måske vinder med 1-2 mål. Vi har også i en par af de andre kampe ligesom har haft held med at ramme en topscorer fra Danmarks modstander. Ja. Karabatic har været fransk topscorer indtil videre i turneringen. Ja. Vil der være ekstra fokus på ham, eller vil han stadig få lov at score de der 5-6 mål, som han har for vane? Jamen selvom der er ekstra fokus, så vil han stadigvæk score mange mål, og sådan er det jo. Altså, han har ramt et virkelig højt niveau.
Det virker som om, det har været godt for ham, at han er kommet til Barcelona. Han virker i en skarp form. Jeg har ikke set ham så god i så lang tid. Og samtlige kampe har han været stærk. Han har spillet rigtig meget, men han har en ekstrem stor fysik. Så selvom han har spillet meget, så vil han nok være frisk. Og han er sulten efter at vinde titler. Det er ligegyldigt, hvornår han spiller, så spiller han for at vinde. Og han er drivkraften for det her franske hold. Så han kunne være et godt bud på den mest scorende franskmand. Lad os håbe, det er det eneste franskmand, der får med hjem fra finalen. Danmark altså i finale mod Frankrig. Vi krydser fingre for rød-hvid sejr. Se, hvad du har lyst til at spille på inde på unibet.dk og få flere spiltips inde på unibet.dk.